værkstedet her, det betyder enormt meget for mig. Det var egentlig min oldefar, der startede værkstedet. Så kom min farfar til. Og nu har jeg så drevet det i 2,5 år. Jeg er egentlig skolelærer. Det lå ikke i kortene, jeg skulle lave det her. Men jeg har ligesom, det har fyldt en del i min opvækst, og jeg har altid interesseret mig for møbler og for forvandlingen. Altså få et møbel ned på værkstedet, som er grimt og ødelagt. Og så lægge en masse arbejde i det her møbel, give det noget nyt liv, så det så kan skabe glæde for en familie, der har det her møbel til at stå i forhåbentlig mange år.